vi kommet i det lille byhus, som har fået en tilbygning. Tilbygningen her har vi været en del af solafskærmningen i. Vi har fra start været sammen med tømrer og arkitekt, hvor vi har designet en grøft i lysningen, hvor vi har kunnet skjule gardinens kassette, og vi selvfølgelig også har kunnet skjule ledninger til strøm. Alt her er motoriseret, og det er styret af en solsensor, der gør, at når solen kommer på, kører gardinerne ned i den position, som man nu har valgt, den skal være i. Når solen kommer længere op i løbet af dagen, så kører gardinen selvfølgelig op, så man får den optimale lysindfald. Men det her er ikke bare almindeligt styret med en fjernbetjening eller en vægkontakt, som man kender. Det har faktisk fået en lille ekstra feature. Og det er en super fed løsning, der gør, at man køber det, vi kalder en Tahoma-boks, en lille boks, man har i teknikrummet. Den er sat op sammen med netværket i huset eller ens bredbåndsforbindelse. Og den gør egentlig det, at man kan hente en app via sin iPad eller sin iPhone, og på den måde kan man egentlig lave en masse fede ting. Blandt andet så har man muligheden for at styre sit gardin fra jobbet, fra sommerhuset, eller bilen, eller hvor man ønsker det. Man har også den mulighed, at man kan lave et ugeprogram, som gør, at hvis man for eksempel er på ferie, og man gerne vil have noget liv i huset, så kan man sige, at mandag skal den køre sådan og sådan, og tirsdag skal den efterfølgende gøre sådan og sådan. Et super fed ting at kunne, når vi eventuelt er på ferie. Men i dagligdagen vil man kunne bruge iPad'en, ren styring herhjemme, og der er det egentlig bare, at man har lagt sit gardiner ind i de forskellige rum. Her har vi kaldt den legerum. Og hvis vi lige skal prøve at se, hvor nemt det egentlig er, så har vi muligheden her for at sige, at vi vil gerne køre gardinet op. Og når vi har trykket OK på den, jamen så kører gardinen i. Enkelt og super fedt. Styringen her har egentlig en meget lille investering, så det er ikke sådan, at det er frygteligt og koster alverden. Det vil ligge på en 3-4.000 oven i den almindelige motorpris. Men vi skal lige prøve at se nu, når vi kører op, hvor meget det egentlig kan forsvinde. Så er gardinen egentlig kørt væk, og så er det ikke til at se, at der er noget der. Men hvis man ikke vil bruge sin iPad eller iPhone, eller der er børn i huset, der ikke har det, så har vi selvfølgelig en vægkontakt, som de kan styre det fra. Og den kan man så trykke, og så kører gardinen egentlig ud fra den også. Men det er egentlig bare at få ringet til os og få det bestilt, så er vi klar.